Jeg har hørt, at renter er vigtige, hvis man skal købe bolig. Så selvfølgelig må vi hellere kigge på, hvad siger renterne til boligmarkedet. Godt nyt til boligejerne. Nu falder renten, og der kan være flere fald på vej. Så alle er med nu. Lav rente er godt nyt for boligejerne. For helvede da også, altså. Hævet renten igen, derfor er det godt nyt for danske boligejere. Så nu kan renterne ikke engang blive enige. De er blevet uvenner. De er blevet fucking uvenner, altså. Det ender jo med rentekrig. Og vi ved jo alle sammen, krig, det er altså også super godt for boligejerne, jo. Rentekrig. Hvordan fanden er krig godt for noget? Og jeg ved godt, I sidder og tænker, jamen det er jo bare metaforisk, det er jo ikke en rigtig krig, og det er meget modigt tænkt af jer, når det nu er mig, der har powerpointen. Boligejerne nyder godt af krigen. Hvad er det? Er det priskrigen? Nej, det er Irak-krigen! Det der fra 2003, det er Irak-krigen, er godt nyt for boligejerne. Men mindre din bolig er et palads, og du hedder Saddam Hussein. Udover det er det fucking godt nyt for boligejerne!